Altså folks, og velkommen til den her video. I dag, der skal min lille søster prøve at lave mit hår. Ja, så skal vi se, om det bliver nemt eller meget, meget svært. Og i slutningen af videoen skal jeg lige huske at nævne noget. Nå, vi går i gang. Lige med langt hår, du har du godt nok langt hår. Ja. Jeg tror bare, jeg lægger dem her. Kan du stadig se? Ja. Godt. Eller knap så godt. Så. Jeg kan se bedre med dem her, men... Åh, det kilder. Det er bare vand. Sådan der. Ej, det er koldt. Jeg tror muligvis, at jeg klipper i det her til slutningen. Klipper? Ja. Sådan at du ved, at jeg spruller frem, så det ikke kommer til at tage lige så lang tid. Husk, det må ikke tage mere end 9 minutter. Ja, ja. Eller det må ikke tage mere end 9 minutter og... 39 sekunder, fordi jeg skal lige huske at nævne noget til CS. Hvad vi hedder på Snapchat, og hvad jeg hedder på Facebook. Og det skinner faktisk. Ja, du får sejt hår. Jeg tror, at din klasse kommer til at kunne lide dig. Ja. Jeg får kuldegysninger bare, når du sprøjter. Ej, se, du fik for meget. Jo. Ej, det drøber i nakken. Det er bare vand. Ej, det drøber i nakken. Hvordan kan du være så sikker på det? Det er jeg heller ikke helt sikker på. Ej, jeg tror bare, vi sætter den her lidt væk. Ej, seriøst. Hvad? Jeg kan stadigvæk mærke det. Ej, kan du? Der er stadigvæk færdig i min nok. Det er der ikke. Jeg tror, hvis der er nogen, der skal sprøjte, så skal det nok være mig. Men hvad nu? Hvad skal du? Det har taget 3 minutter og 16 sekunder. Sådan der, så bruger jeg bare den her. Så bare for at få mit hår til at se sådan her ud, det har taget 3 minutter. Og 16 sekunder. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg siger ikke lige frem, at det var faktisk... Jeg siger ikke, at det har taget kort tid. Eller, jeg mener... Jeg siger ikke, at det har taget lang tid. Men i forhold til det her, så burde det i hvert fald komme til 2 minutter. Men det er, fordi jeg lavede noget ekstra en bagpå. Nej. Cirka kommer til at ligne en pige efter det her. Ej, det gør du heller ikke. Au! senere i dag, så tror jeg nok, at jeg laver sådan en video, hvor jeg smager på 3 forskellige chips. Sammen med mig. Måske. Det kommer an på, om du skal i seng først, eller om jeg når at lave det. Du stikker mig i nakken! Ikke lige fra min nakke. Jeg tror ikke, at det skal... Stridt op af her om min nakken. Hvad med noget voks? Har du sådan noget? I har sådan noget. Ej, det er ikke sådan, mit hår kommer til at skal se ud. Nej. Ej, det stikker mig i øjnene. Så stop. Rolig. Jamen, nu gør vi lige sådan her, fordi nu vil nej, jeg lade meget lidt. Nej, du ødelægger det hele. Nej, fordi det skal ikke sidde så meget op. Ej, nu ødelægger vi mit hår. Jamen, det er fordi... Det skal lige op her.
Det kan ikke holde sig selv op. Jo, det kan. Det kunne det før, hun var så rigtig. Se sådan der, og så skal det bare... Åh, nej. Det ser sejt ud. Du skal bare se dig selv i nakken. Jeg kan ikke se mig selv i nakken, men det gør jeg måske til sidst. Vent, jeg henter lige hurtigt noget. Det tager ikke så lang tid. Okay. Jeg tror, så er jeg tilbage. Det tog kort tid. Jeg synes, det ikke tog så lang tid. Okay. Jeg kan ikke rigtig se. Du bliver nødt til at holde det sådan lidt op til ansigtet. Giv mig det. Jamen, du skal se ham bag nakken. Jamen, jeg prøver. Det er lidt svært. Men du skal sætte dig lidt mere ned af. Eller vent, jeg har en god idé. Det ligner bare min nakke. Nu tager jeg et billede af det. Så sender du det til mig, så lægger vi det i videoen. Måske. Nej, det gør vi ikke. Jeg viser det bare til sidst. Mit hår ser sådan her ud her. Fik I et godt kig på det? Sådan her. Nu tager jeg et billede. Jeg kommer ikke til at bruge det alligevel. Ja, det er fint nok. Ja. Nå, men... Hvad er det? Sæt op. Nej, for det er ikke det. Ikke sådan der. Skal vi sige det her sammen? Hvad? Hvis I har lyst til at følge mig og min lille søster på Snapchat, så hedder hun JD. Sådan der. Perfekt. Så hedder hun JD. Jeg hedder Jens Christian Elmekilde. Så. Det er bare perfekt. Ej, jeg ræder det tilbage. Åh, nej. Det ser ikke godt ud. Det kan ikke sidde helt tilbage. Prøv at fjerne hånden. Ej. Så skal vi bare have lagt det lidt til siden heroppe, så kommer det til at se godt ud. Du skal ikke sådan presse det ned til min hovedbund. Nej, du skal sådan ligge lidt ned. Okay, så prøver jeg det igen. Sådan der. Så lidt her, så kunne det faktisk være godt. Nej, men sådan, det skal lægges lidt tilbage her. Jeg tror, vi skal bruge lidt vand. Og jeg sprøjter. Det var ikke mig, der sprøjter. Nej, men håret. Det var det. Sådan der. Det skal tilbage her. Så ligner det faktisk en person, jeg kender. Eller faktisk fra et spil. Men I må skrive i kommentarfeltet, om det her det kommer til at blive, eller om I tror, det her det bliver flot. Eller, ja. Det bliver flot. Og i slutningen, så må I gerne skrive, om I synes, det er flot. På en skala fra 1 og op til 10. Den der knæk ud, det må jeg undskylde. Det var ikke lige frem, fordi jeg ville knække mine fingre. Men indimellem så ved jeg bare ikke, hvorfor. Men så siger jeg bare knæk, når jeg knytter dem. Så. Jeg vil ikke være færdig. Jo. Er det pænt? Ja. Husk at like og subscribe. Jeg er færdig. I må også gerne dislike, men I skal så skrive, hvorfor I disliker, så jeg kan gøre det bedre til næste video. Men vi siger bare pøj pøj. Og ja. Er han flot? Da-da. Ja. Og I må bare hygge jer til næste video. Og vi ses.